Hej Mikkel, klokken den er så ved at være 9:30, og vi sidder stadig oppe på skolen og er i gang med anden del, fordi du lige havde glemt at fortælle, at den kun kan optage i et kvarter. Og du har jo nogle meget flittige elever, som gerne vil snakke i rigtig lang tid. Så nu går vi i gang med anden del, og jeg samler lige op på det, jeg var i gang med. Ja, men ja, jeg samler lige op på det, jeg nåede at sige. Det var så, at kritikerne siger altså, at det er udemokratisk, det her med de lukkede møder, fordi vigtige diskussioner og aftaler bliver debatteret til nogle lukkede møder sammen med få personer. Og det er så imens, at ikke-kritikerne, de siger, at det er nødvendigt at sætte sig ned i de her mindre grupper og forhandle, på grund af, at parlamentet er så stort, og det er så kompliceret at få en lov igennem, så det vil være fuldstændig umuligt at sidde 700 mennesker og forhandle på samme tid. Og artiklen Stemmeafvigelse uden kontrol, den følger lidt op på det her med det udemokratiske i forhold til den manglende kontrol og indadvendtheden i forhold til borgerne. Fordi det er nemlig sådan, at de fleste stemmer, de sker ved håndsoprækning, og bagefter så er der ikke mulighed for at se, hvilken politiker, der har stemt hvad til et bestemt forslag. Så igen så er der en meget begrænset mulighed for at vide, hvilken politiker, der nu har stemt på hvad. Og problematikken er meget lig den, vi også diskuterede i forrige, hvor at politikeren nærmest kan stemme lidt uafhængigt af hvad, af de ting, de ellers giver udtryk for, de står for. Altså de kan for eksempel stemme meget mere EU-venligt, end de måske har givet udtryk for, de vil over for deres land. Og de kan gå imod deres holdninger, altså fordi at man simpelthen ikke kan udadtil se, hvad de vælger at gøre. Så man kan jo lidt sige, at de har mulighed for at lægge populariteten på hylden, og man kan også overveje, om der hverken er popularitet eller kontinuitet tilbage. Og så kan man jo sammen med det andet forestille sig, at når politikeren både har mulighed for at indgå i de her møder bag lukkede døre og have nogle bindende aftaler, og så samtidig kan afgive stemmer mere eller mindre anonymt, om det så ikke i virkeligheden giver politikerne mulighed for at vende sine borgere og landet ryggen og lidt gå sin egen veje. Men det er sådan ret ekstremt set, men i princippet. Så det kan i hvert fald antages at være meget udemokratisk, når det her foregår. Men samtidig så har borgerne jo også selv valgt at stille de her politikere til ansvar igennem et repræsentativt demokrati, så de har selv valgt, hvilke politikere de har sat sin lid til. Så, ja. Ja, så skal vi til EU's opbygning og funktion, og der vil vi gerne inddrage en model, og vi kan ikke finde den på nettet, så den findes her på side 326 her. Så hvis du slår op i bogen, så kan du kigge med der. Ja, men EU's opbygning og funktion. Det forrige du hørte, det leder os ind på det her afsnit, nemlig EU's opbygning, og derfor vil vi gerne inkludere figur 1. For ifølge figur 1 afspejler det den demokratiske underskud i EU, så netop ikke kun i dårlig mediedækning, lav valgdeltagelse og lignende. Det handler nemlig om hele EU's måde at fungere på. Fungering er i sin enkelhed opstillet med nogle kritikpunkter til EU's mest centrale institutioner. Først i diskussionen kigger vi på kritikpunkterne, og så berettiger dem. Først det europæiske råd. Det her er uafhængigt af de andre, og det har mest magt af alle, og der er ikke rigtig nogen, der kontrollerer det europæiske råd, og det er et problem. Efterfølgende har vi Europaparlamentet. De har en lav valgdeltagelse, som er lig et svagt demokrati, og derfor kan man sige, at EU har et demokratisk underskud. Et andet problem er, at de har begrænset medbestemmelse, hvilket er et problem, når vi endelig stemmer nogen ind, som vi vil have til at præsentere EU,
Så har de altså andre, hvor vi ikke har bestemt, hvem der skulle stemmes ind, til også at bestemme. Ja. Næste punkt er domstolen. De bør deltage neutralt, ligesom det danske højesteret. Ministerrådet. Næste punkt. Vi har et problem i, at vi sender nogen afsted, og ikke har nogen indflydelse i, hvad de laver, så systemet er rimelig lukket. Kommissionen. De foreslår lovene, og problemet med det er, at de har ret meget magt. Rent demokratisk er problemet, at der ikke er nogen, der har valgt dem. Mange. Nå, ja. Udover denne figurs kritiske tilgang til EU's opbygning og funktion, så sætter artiklen frem mod konflikterne også en smule fokus på EU's opbygning. I artiklen siger Ole Armhus, tidligere Bruxelles-korrespondent, nemlig også, at den store udfordring ligger i EU's opbygning. Han siger, det er hele tiden kommet mere union, men parlamentarisme er ikke slået igennem i EU. Det kan man jo sige, det passer godt til diskussionen om, hvilken retning EU skal bevæge sig i. Skal den ligne USA mere eller mere, eller skal den forblive en national samarbejdsorganisation? I hvert fald er der mange ting, der ligner USA. Der er lang distance mellem borgerne og politikerne. EU har mere og mere magt. Vi har en fælles valuta, og der er snak om en slags EU-præsident. EU står for mange af lovene i medlemslandene osv. Desuden påpeges der i artiklen frem mod konflikten, at der er en manglende ligestilling i kommissionen. Det kan betyde meget for kommunikationen i institutionerne. Der er nemlig flere mænd end kvinder, og det kan antages at give større enighed, når kønsrollerne rent psykologisk spiller ind. På den måde vil der mangle konflikter og forståelser i mange tilfælde. Der er mange ting, man kan diskutere omkring EU's funktion og opbygning, ikke mindst. Derfor sætter vi også fokus på lobbyisme. Der kan i høj grad diskuteres, om lobbyisme er demokratisk eller om det ikke er. Og i den artikel med lobbyister i syltekrukken, der bliver vi givet oplysninger omkring, at der til dagligt er ansat ca. 15.000 lobbyister professionelt. Og deres arbejde er ligesom at påvirke lovgivningen i EU, og lobbyisterne de samarbejder med en parlamentariker eller en politiker, og sætter ligesom en stor del af dagsordenen, hvilket gør dem til en stor magtfaktor, som ligesom der er mange, der mener, at de burde have nogle strengere regler og have afkrævet noget større åbenhed. Artiklen snakker blandt andet om, at man kunne få lavet et register over, hvem lobbyisterne er, og hvor mange penge de får for deres arbejde. Der er dog rigtig meget modstand i processen om at indføre flere regler for lobbyister. Det næste punkt, som du nok kan se, er en diskussion om, hvorvidt der er et demokratisk underskud i EU. Så efter at have undersøgt holdningerne til demokratiet i EU, er det stadig svært at afgøre, om EU er en svækkelse eller en styrkelse for demokratiet. Der er dog i de udvalgte bilag meget, der tyder på, at der er et demokratisk underskud, men der er også meget, der tyder på, retter mange ting, der ikke gør. Man kan forestille sig, at kernen ligger i EU har udviklet sig til en mellemting, som står på vippen mellem en føderalstat og en mellemstatslig samarbejde. Til gengæld, når man først har sagt demokratisk underskud, er man også nødt til at se på, hvordan EU kan gøre mere demokratisk. Man kan måske forestille sig, at det skal være så høj grad som muligt af direkte demokrati. Vælgerne skal altså godkende og være medbestemmende i lovgivningen. Det kunne fx gøres ved flere folkeafstemninger om nye forslag. Når man ser sådan på det, vælger man nærmest også at bevæge sig en retning væk fra den mellemting, som EU er i lige nu. Derfor kan man måske også i bred forstand forestille sig, at EU bliver nødt til at flytte sig væk fra den mellemting og vælge en retning for at opnå mere demokrati. Ja. For eksempel enten en føderal stat eller et samarbejde, eller enten en direkte demokrati eller et indirekte demokrati. En anden ting, der er værd at samle op på, det er figur 1 og dens kritikpunkter. Og om det europæiske råd, der lød kritikken på, at det var uafhængigt af andre, og at de har mest magt, og der er ikke nogen til at kontrollere det, de nu gør, og den magt, de nu har. Og selvom det så har det europæiske råd ikke, så står det ikke til ansvar over for nogle andre organisationer, eller nogle organer og institutioner. Så
de står stadigvæk til ansvar for deres eget land, fordi de ligesom er statsledere til synligheden gerne vil vælges igen af borgerne hjemme i deres eget land. På Europaparlamentet, de har en lav valgdeltagelse, og dermed også et svagt demokrati. Men på den anden side, så kan man jo ligesom sige, at borgerne i de enkelte lande, de burde bare stemme. De har jo rig mulighed for det, da det jo er et direkte valg. Ministerrådet indebærer den kritik, at hvis der ikke er nogen, at vi ikke har nogen indflydelse på, hvad de laver, og at systemet ligesom er lukket for omverdenen. Men samtidig så har vi jo selv valgt de ministre, der sidder der, så de burde jo egentlig bare stå for vores holdning. Igen så ser man altså en tendens til, at der er konstant to sider af den her sag, med at nogen siger, nej, EU er ikke demokratisk, og andre siger, jo, EU er demokratisk. En større og muligvis lidt mere kritisk debat omkring demokratiet i EU er jo lobbyismen. Altså først og fremmest så kan man jo undre sig over, hvordan 15.000 lobbyister samlet i Bruxelles har så relativt let adgang til lovgivningsprocessen, når deres formål jo rent faktisk er at påvirke lovgivningen. Men er de her lobbyister problematiske, eller er de nødvendige for EU og for demokratiet? Man kan sige, at EU's lovgivningsprocesser præges af flere forskellige aktører, og ikke alle sammen er store virksomheder eller folk med snævre erhvervsinteresser. Så på den måde kan der ikke være noget problem i, at man som lobbyist for mindre virksomheder eller småforretninger forsøger at varetage sine egne interesser, eller hvad man skal sige, og måske også Danmarks interesser nede i Bruxelles. Derudover så kan man også sige, at lobbyisterne, de spiller en meget afgørende rolle for demokratiet, i det de leverer ekspertviden og faglig viden på et højt niveau til politikerne og til embedsmændene, så de i sidste ende træffer en klog og velovervejet beslutning. Så samtidig så lobbyisterne, de er jo også med til at sikre en mere aktiv dialog imellem institutionerne i EU, fordi de render rundt ind i parlamentet og snakker. Og man kan måske også godt sige, at de styrer en dialog imellem politikerne og den del af offentligheden, som de muligvis præsenterer. På den anden side, så er der også en hel del, der peger retning mod, at der er en udemokratisk tendens i de her lobbyisters arbejde. For eksempel så har størstedelen af lobbyisterne nogle meget snævre og bestemte interesser, som de forsøger at varetage. De har også en enorm indflydelse på EU's lovgivning, som vi tidligere har snakket om. Og det er et demokratisk problem, fordi EU's beslutninger først og fremmest bør varetage offentlighedens interesser. Og en anden ting er, at lobbyisterne ofte førhen faktisk har været kommissærer, eller de der embedsmænd, og så pludselig så ansættes de til at påvirke deres tidligere kolleger. Jeg ved ikke, man kan måske sammenligne det lidt med spindoktorerne i Danmark, hvor de også tidligere, mange af dem har været journalister, så på den måde så kender man til spillet i forvejen, og man kan nogle tricks, ikke? Så til sidst, så er der så endnu en ting, som vi har været inde på tidligere i opgaven, nemlig det her lobbyregister. Og for at det skal være demokratisk, så bør det her register være obligatorisk og ikke frivilligt. Altså man burde vide besked om, hvem en lobbyist er, og hvor meget den tjener. Men overordnet set, så er der jo rigtig meget at kigge på i diskussionen om lobbyismens funktion i EU. Der er omfanget og betydningen af lobbyisternes indflydelse,
spørgsmålet om, hvorvidt